Det her er en orange trafikkejle. Det her er et grønt motherfucker kanonslag. Er du klar? Ja. Ja. Ja, det er vist fint sådan her. Nej. Nu. Spring så ekstremt. Så bliver. Så stopper det. Nej, vi skal jo hen og se. Det er sikkert. Skal jeg lade mig lyse? Det der. Og den er vendt om.